Jeg sætter i gang nu, og du kan bare komme. Ja, hej. Jeg hedder Janne. Velkommen til malerafdelingen. Herinde, der laver vi lidt af hver. Vi har for eksempel nogle vægge herovre, hvor man øver sig i at lave bundbehandlinger. Det vil sige, når man laver en bundbehandling, så får man en firkantet væg, hvor man tager, hvis der er noget forarbejde, så tager man tapeten ned. Man tager det sparemasse ned, som den er blevet fuldsparet med, og så skal man bygge væggen op igen. Det er lidt samme princip, vi har herovre for det store væg. Her der lærer vi bare noget om at sætte op, lave en form for dekoration og noget omkring at lakere, slibe og lakere. Det er ret vigtigt som mægler. Vi har også et sprøjtebord, hvor at vores kunder kan komme og få sprøjtemaling i deres møbler. Og det er sådan set alt. Det kan også være kringelåge, døre og skink, alt muligt. Kan de komme og få lavet, hvis jeg mener, det er noget, at der kan holde. Vi tager også ud til folk, hvis det er en opgave, som eleverne selvfølgelig kan fuldføre, uden at det bliver videre. For alting ude skal jo være et succes. Lige nu er vi i gang med sådan nogle ting, hvor vi er ved at lave for eksempel sådan en lille, hvad hedder den, sådan hedder et næsehorn, hedder det, som en kæphest, og som vi skal sælge herude, når vi har forårsmarked. Og så er det gang med nogle reoler og hylder, fordi vores mål er faktisk også at tage op på torvet i Slagelse by, hvor vi også kan stå og sælge det. Ja, jeg tror faktisk, det er det. Her for eksempel, der har vi nogle gamle biografsæder. Dem skal vi bruge over i vores vejlederbygning. Så her der lærer vi selvfølgelig også noget om at lakere noget i rummen. Når vi snakker lakering, så er det noget med en høj glans på. Så det er der en, der er i gang med her. Ja. Her er en af de lokaler, som vi har sat i stand. Det vil så sige, at her der har man kun lært noget om, hvordan man maler væggene, og hvordan at vi lakerer træværket, altså det vil sige, herinde det er fodpaneler og karme. Her der er vi i gang med at lære at plætsparke. Vi har fjernet nogle af alle de ting, der sad inde i væggen, og så har de lært, når de har taget skruer og ravplugs ud, hvordan man så plætsparker. Når det her det tør op, så skal de så lære noget omkring at fuldsparke. Okay. Herude i gangen, det har været en større proces. Der har vi faktisk været i gang i over en uge, fordi vi har haft nogle gamle farver herovre på væggen, hvor væggen også har været ødelagt, hvor de også har skulle sparke. De har skulle lave nogle friskanter. Det vil sige, at man maler to farver op mod hinanden og skal have dem så lige som muligt. Og på modsatte væg, der har vi sat noget op, som hedder fototapet. Og det har noget med at gøre, at det skal sidde lige nøjagtigt i mønstre og kanter. Og det er en ret svær proces, og det er faktisk noget, at man ikke lige lærer som det første som bygningsmaler.